Så blev det æderfab med tid til at komme på ferie. Så var Jonas, er du klar, Jonas? Nu skal vi på ferie med Lake. Vi er i Billund nu. Klokken hvad er klokken? 6. 5 minutter i 6. Vi holder på N P6. Hvordan i alverden er han kommet igennem security? Hashtag, nu sidder vi her og drikker øl. Fucking gode. Airport beer. You wanna pee with the Neo? Jeg har lige fået min ordrenummer. 838. Bare sådan, at han er koncentreret sig, når han skal bestille lidt billede G. Det gør jeg. Så sidder vi lige her før en øl mere. Klokken den er et eller andet. Han er jo æske, der skal være styr. Peter han er begyndt at fylde over, der finder æske. Så det er vigtigt, at man har styr på logistikken. Nu sidder vi her med os. Han var skæde, vi har fået givet 8, og var smidt om i der. Nej, vi lader stå. Nu skal jeg sidde der med en dobbelthage med en tyk. Nej. Nu skal vi sidde inde på flyveren faktisk. Hvad vil du rate? Det er ude 40. Jeg kom med. Det er crazy, om den kommer med. Ja, hvordan har Hulk kommet igennem security? Det giver ingen viden. Jeg har stadig været med Peter, han har kommet ud og slået det. Jeg siger et eller andet, vi måske snart er i Bulgarien. Jeg ved ikke lige, for jeg kan ikke se nogen bogstaver. Altså, velkommen tilbage nu i Landvik. Så er vi kommet ud af lufthavnen. Jeg startede lige ud med at gælde mit pas på flyveren. Og så blev de jo stoppet af det der film. Cool. De har takket. Altså nu er, men det er nummer 2 video. Så nu er vi herovre til busserne, så skal vi snart have nogle pilsner i munden. Så sidder vi lige her. Nu er vi her. Det er tøftigt. Ja, det er, og jeg har ikke fået en øl i, jeg ved ikke hvor mange timer nu, og jeg skal virkelig have pølser. Det er sgu meget muligt, der var lidt tørre, og sådan noget, så var det godt, der ikke havde det. Det var den første dag nu, da vi skulle vælge det. Så det kan jeg jo lige. Hvad fik du af der lov til? Nej, det var jo ikke det. Det er mega lavet her for underskud. Det er det med timen, hvad? Udflugt, det kan vi ikke. Jeg har ikke kommet til hotellet først, men så var vi det Jesper Fransen. Hvad laver Mark? Det er mig og Peters live-reaktion på vores værelse. Det er kraftigt meget ikke med at være lort eller noget andet. Drej da bolden tæt, din store idiot, mand. Jamen, jeg ved ikke, hvordan det her det virker. Jeg tror lige. Lås nu op for helvede. Oh my god, Peter han fik låst op, så nu kommer vi ind. Ej, det er lort. Lort! Ej, der er varmt, der her lugter af burger herinde. Det er satan. Der lugter faktisk af burger herinde. Jeg skal lige se den næste der. Ja. Der er bare for lyst til at sparke ud for vores vindue. Sådan en der. Det var da fint. Nu har vi lige fået 5 halvliters Stella Han er det way, der er 4 fucking feltet. 22 euro. 45. Hvad er det? 22 euro for getrakken holdet. 100 Fucking godt. 33 kroner. 35 kroner stykker, sådan det er der. lækker. Mens vi ser Vingegaard tage op til Bugatti som sædvanligt. Og fjernsyn er op til nu. Peter han har sagt sådan en savlov hende og hele turen. Og den bag den er fra 2010. Tak skal du have. Så det er forædet for dem godt det her. Planen for det er, at mig og Rasmus, vi bliver tilbage på hotellet, så ser vi lige en hyggefilm sammen. Måske bliver det lidt romantisk. Ja, vi skal Og jeg ved simpelthen ikke med de andre drenge. tage et bad til, vi får noget aftensmad. Jeg tror også, jeg tror simpelthen de andre drenge, de tager måske ud i byen og sådan noget med mig og Rasmus. Og det er bare prank. Ses, jeg filmer lige det nu. Jeg tror, at vi skal være alene i rummet. Mit plan i dag. Sig der noget for helvede. Jeg ser lidt for mange mænd. Hvad? Jeg ser lidt for mange mænd, og det tiltrækker mig lidt. Hvad siger du? Øj, hvor ser du dårligt godt ud. Filmer du lige nu? Ja, film. Ja, det ser virkelig. Planen for... Lad være med at snakke. Planen for Lingo i dag, det er... Lingo, Vi er nede på Sunny Beach lige nu. Der er mange mennesker. Mener du det? Og det er især mænd. Så jeg er ved at blive tiltrækket af nogle... Jeg har set 17 gælder, der var skal der pige. Jeg er ved at blive tiltrækket af nogle stolfyre nu. Så det kan være, at jeg finder en rigtig gaybar.
Alexander. Hvor er Alexander henne? Det skal vi finde ud af. Alexander Gay Bar. Jeg tror lige, jeg får migræne, fordi Rasmus han lugter af lort. Han lugter så... Rasmus han lugter så dårligt. Og det gør... Diman lugter også dårligt. Hvad skal du sidde derovre for? Altså, i med hovedet, hvad? Jamen det er fordi Rasmus han lugter så dårligt. Har han det? Se hvor øjnene er på migræne. What the monkey doing? Hej så sammen, og hjertelig velkommen tilbage til vloggen. Nu skal vi til at ned og spise, og så skal vi på, hvad er det nu, den hedder? Maestro-baren, og jeg stiller til 5 kroner stykket, eller noget. Fuck ja. Yeah. Så kom Mikkel Jensen ud af badet, så nu venter vi bare på, at han er klar. Den fede fucking ginger. Ja. Vi endte sgu på Magidani, fordi vi var i buffeten på All Inclusive. Og det lige en bræk hele lort. Så tænkte vi, så går vi. Gik vi på Magidani til at starte med. Så kiggede vi på priserne. Hold da kæft, så lignede det lort. Og det var kraftigt med dyrere end lort. Så gik vi på Burger King. Det lige kraftigt meget lort. Kig på KFC. Det vil de jo absolut have. Men det lige kraftigt meget lort. Det koster en halv million. Gik vi tilbage på Magidani, så nu vi bestille der, så må vi dør. Og sådan noget. Det går Jonas. Jeg håber, at Peter får sit Beckham-kop. Peter han har bestilt en fucking salat på McDonald's. Og vi sidder her, og vi har haft vores værste oplevelse nogensinde på McDonald's. Fuck, det smager dårligt. Hvis jeg skulle rate den her. Ud af 40. De får ikke en skid. De får ikke en krone op til dig. Det er ingen, der skal trække vejret, siger han, når jeg har det dårligt. Derfra så er det. Hvad vil du rate det live musik ud af 10? 5-0, men det var pissefuldt. Fuck det. Ja, det var lort. Jeg elsker det. Jeg skal bare holde til det. Det er så fucking højt, bare. Man kan mærke det her lille kasser. Fucking lort. Virkelig fucking yes. Så løb den nis, alle vi er færdige med at spille. Nu sidder vi og ser fodbold. Hvad vil du rate? Fodboldkampen indtil videre. Han er god. Det er et stærkt 12 ud af 10. Altså, wow. Det er godt, det er dejligt, du kommer til at sidde her. Fuck skal man komme til talent her, det skal man euro. Sutsko. Skal jeg give Jonas Kessels? Jeg tænder på det. Hold nu væk, hold nu væk. Hold nu væk. Nu har vi lige meldt os på Beerpong fri bar et eller andet i morgen kl. 8. Så det skal nok blive sjovt. Ja, på Viking Bar. Det må du gerne selv sige. To gør jeg med, ikke også? Så er jeg en pakke for en dag, og vi er lige ankommet, ikke også? Men dem her, ikke også? Hvad er det, de koster? Jeg gav 35 kroner på den pakke her. Rød Winston kort. Hvad er det koster i Danmark? Rød Winston i Danmark koster nok sådan omkring lidt over 60 nu, så det er fucking fedt. Altså, og det der er nok kæmpe, ikke også? Så kan du dobbelt så mange som i Danmark, jo. Ja. I morgen der kører vi pakker til hele ugen, ikke også? Nu vil vi lige køre fri bar på, Jonas. Fri bar på Van Halland, Jonas Peller. Det er det! Jonas, han er blevet en bøsse. Han har fået mere end gælderights på hans kæmper. 50 kroner! Vi lige mødt en guide fra Vejle. Nu laver P. Ja, så har jeg bare som min holdkammerat. Nej, der har vi bare. Af for sag. Nu er klokken 20 minutter. 4. 45 Så det er officielt 25 timer siden vi væk under det rent. Nu skal vi hjem i seng. Eller i hvert fald i seng. Så skal vi op i morgen og have flere pils. Jeg står bare lige her med Eiffeltårnet, så jeg siger, hvad hedder det der egentlig? Rutterhjulet? Nej, det gør det ikke. Men Jonas P. Hjulet står bare lige heroppe. Nu må jeg Peter ligge med for Alexander Gay Bar. Klokken er fuck. I dag der skal vi drikke øl, købe England trøjer, så skal vi på, hvad hedder det, den glade viking, og have det der beerpong pis, der vi kom til at købe i går. Fri bar. Nu skal jeg vise min England trøje. Så lige få en ny England trøje. Og lige få sådan en ny England trøje her nu. Nu skal jeg være England fan. Ja, du skal have en England fan.
sin nye trøje. Han er sin nye trøje, skal være England-fan. Ej, jeg er tørstig. Jeg kan nok godt drikke noget grønt. Du ser træt ud, skal din patter. Så sidder vi her, så har vi lige fået en strandservice med Tuborg. Og nu giver de jo frugt. Det er bare hvor simpelthen gode de ser ud. This is 5, this is 4. Let me. Hvor meget 30 ud, Peter? Ja, 30. Så nu øl. Og der kommer fresh fruit bagved. Fresh fruit, ja. Og fresh fruit, den kommer bagved. Det er godt. Ja. Vil I biler? Ja. Biler nu. Gå nu hjem. De er jo slet for det lort. Oh, fuck you, bro! Ja! Yes! Thank you. Thank you. Yeah. Oh, you take it. Så sidder vi lige her foran, hvad var det nu, hvad var man sagde det? Det er en Camella Seita. Camella Seita. Og så sidder bare og gør jeg. I Danmark køber vi studentervogn, i Bulgarien køber vi party skraldevogn. Fuck, det er fedt. Vi er på Viking Party nu, yep. Og vi har gratis café bare lige om lidt. Og så har vi lige købt VIP, så det kommer gratis ind på hele lort. Fuck pansamler, VIP. Og jeg sidder her for England, Argentina. Jeg tror, England vinder. Nu er vi på toppen nu. Toppen. Det er ligesom GTA, det her. Nu går vi her klokken til kaffe. Vi er tidligt hjem i dag. Klokken nok kun sådan halv 3. 25 over 3. 25, sådan halv 4 eller hvad? Ja. Okay, klokken er halv 2. Den er halv 3. Hvad er klokken? Halv 2 eller halv 3? Vi går. Morgen. Nu er klokken kvart over 12. Vi er lige op, nu skal vi have pizza. Og det er jo torsdag. Ja, det er bra. Er det ikke det? Så altså, det er godt, at det går ned i dag. Vi skal nok gå i byen da. Eller det skal vi, fordi vi har fri bar på den glade Viking. Espanol, Jonas P. Ja. Fantastisk. Ja. Yes. Thank you. Vi sidder her på stranden igen og drikker øl. Vi er poison oppe. P han er poison down. Han kan næsten ikke trække vejret. Så mange tømmer man har. Jeg ved ikke lige hvorfor. Nej, det er simpelthen for skørt det der.
Peter står lidt brækket, så vi er en tømmemand. Det er en fucking vild tømmemand. Man kan ikke have tømmemand hernede. Til alle jer, der ser videoen. Fuck ja. Yeah. Oh my god, that's one way to hit the gritty. Fuck en med kold bare lige til en lommeregner med. Jeg fortæller I noget giftigt sjovt. Det vi skal nu i går, det er at vi skal på Maestro skrånur for lød. Eller vi skal i hvert fald på Maestro have øl nu, så skal de have... Skal vi have aftensmad et eller andet sted. Vi skal ikke have hernede. Det er det værste lort, vi nogensinde har fået i vores dunk. Fuck! Det var klamt, mand. Er det Jonas Peter nu, den her rykning, eller hvad? Hold da kæft, noget gammel lort, mand. Fuck, de har været der fulde uger, der har været der. Det er egentlig med helt sikkert. Og de er så fucking fulde som ham der. Hvad ser du pakkerne om til? Ej, ja, altså prøv lige at filme blæksprut, der ligger der. Ja, blæksprut, der ligger der. Fuck, hvor er du gammel, man. Imagine this guy just eating deer shit. Deer shit! Vi sidder på Funny Fab. Og nu skal vi tælle, hvor mange gøj du har fået. Og Fabber. Og far sådan gang med sit 5. pakke gøjer på. Ja, vi har gøjer ned i lungerne, det er godt sygt. Så der er Long Island, og så er der jo dække med nu. Hvis man laver den der... Fars, han købte et par gøjer. 2 timer siden. Han har røget 16 gøjer på 2 timer. Han er poison overbølling. Og jeg har holdt i øjnene her. Han er uhyggeligt overbølling. Han er på aske i øjnene. Prøv lige godt igen. Michael Pepper, den er der. Jeg kan ikke se noget, jeg er ikke høj nok. Han lyder faktisk. Han er Jeg tror på død. Vent dig nu op i. Og der kommer 250 danskere, for at vide. Prøv at se 250 danskere her. Vi kommer forhåbentlig snart. Der er måske 5 mennesker herinde. Ej, lad lige der, mand. 2021. Der er ikke Klokken den er 2. Og de andre de tager hjem nu. Nej, ikke P. Fars. Kan jeg sige ham herovre? Fars. Dio og Peter tager hjem nu. Men nu siger mig
P på Valhalla. Og hvem var den sidste? Vi skal på Hvem var Valhalla. den, der var knækket hele dagen? Hvem var Ja, det var dig. Bum, og hvad holder nu? Bum. Fordi, jamen, du har sovet. Det skulle derfor, den er i det, du har sovet hele dagen. Ja. Oh my god. Vi skulle da om natten, da. Hvorfor det bliver over? Vi skulle om natten, der sker mest. Ja, det er fandme. Shit over. Så er vi på Valhalla igen. Show you off. Tonight I wanna show you off. Mig og Pape sidder på et McDonald's. Klokken er 3. Jan gik hjem på en time siden. Jan gik hjem klokken 2. Man går ikke hjem klokken 2 i Sunny Beach. Klokken 2, det der var privatfester, de sluttede, da man gik i 9. klasse. Nu går vi i 45. klasse. P'erne er galt. Vi skal have vores mad. Vi er faktisk helt færdige. Vi skal hjem nu. Så er det fredag i morgen. Det er fredag i morgen. Oh my god. Det stikker. Fuldstændig i morgen. Klokken er 3:15. Mig og P, vi lige købt McDonald's. Og nu vi er seriøst 15 sekunder på hotellet. Og så skal vi bare ind og spise. Så skal vi bare sove til klokken et eller andet i morgen. Skal vi ned. Vi misser morgenmaden, så skal vi ned og have pizza til Fab. Den der snackbar der. Og øl. Og så skal vi se, at P han har så mange tømmermænd igen i morgen, han brækker sig. Tror du det? Godt. Det er jeg glad for at høre, det er fucking sjovt. Så røg vi sgu på den igen. Det er fredag. P han kan ikke få sig selv til at åbne sin øl. Her, Jonas. Men skal folk til at gøre det på mig? Hvorfor åbner du ikke? Skal folk til at gøre det? Er du for åbne? Kom. Det var helt andet, de vælter den. Kom den kraftig. Det er lige her. Far som ryger gøjer, og vi andre drikker øl. Men det ser lidt ud som om, der kommer til at regne. Poison skies. Okay, vi gør igen. Så sidder vi sgu her på mig, står der øl igen. Jeg tror, det var ret stort. Så vil vi se. Thank you. You're so beautiful. You're so beautiful. Poison oppe. Let. Det er fordi, du skal på kur. De ser, hvor fed du er, og de er på kur. Nej. Hvad er der noget? Så er vi på Viking igen og drikker vodka Red Bull. Og Fars, han har røget 5 gøjer nu. Igen på i aften. Klokken er 10. Fars har røget 6 pakker gøjer. Taget 5 bøtter snus. 120 gøjer. Og så har han nok drukket 200 liter Red Bull. Hvordan er han ikke overdoset endnu for et eller andet? Fars han har taget 80 skiver snus og røget 120 gøjer. Hvad er du? Poison down. Nu kysser de igen, mand. Fucking 500. Det er samme spørgsmål, lille nære. Selvfølgelig har jeg det. Du har aldrig været. Nu tager du kamera over ved et hurtigt en kulde nære. Jeg elsker racisme. Jeg ligger lige her med min byfest. Med min byfest. Klokken er nok snart 4. Hvad er klokken?
Hvad er klokken? Er lidt. Fucking lort! Just wait and see. 5 minutes? Ja, kom nu i gang. Vi skal på Maestro nu til Tour de France. Hvordan kan det gå sådan? One feeder. One feeder. Det er et race. Det er også for absint med 80%. Den var god, den der, Jonas. Men så... Nej. Vi skal til at spise vores fødder. Kan vi ikke prøve igen nu, der er åbenbart på i dag? Let den. Og så er der England fra Danke lige om lidt. Så skal vi på Valhalla på fri vej. Valhalla. Valhalla. Det er godt nok. Rejser lige på, og nu sidder han på bar i sådan en med DLG, så er vi her sgu igen. Kan han score? 5-3. Peter Lejer til Barcelona, here we go. Han er færdig. Peter, han skal søges hjem og... Hvad skal han? Det er pøjsen, det der. Pøjser. Det var nok det, vi kunne for i dag. Klokken er fucking 4 nu, mand. Og vi har været på Burger Fab eller Burger King. Eller fuck, den lort, det restaurant nu her. Og vi... Sluk nu, Jens Mikkel. For satan. Transition til i morgen. Det var sgu ikke lige i morgen, men det var Peters røv. Nu sidder vi lige her på stranden, sidste dag på stranden. I morgen der skal vi i Aquapark, så ham der Rocky, han er godt nok ked af, så vi har lige drukket øl med ham alt muligt. Men vi får corona i dag i stedet for andet. Rocky, ja, Rocky. Vi sidder her på Funny Pop, og det er i dag, der er VM-finale. Og det er så funny. It's coming home. You speak Spanish? Lad os putte der. Vi skal til at spise ærner, som Argentina eller Jordan. Vi skal til at have mad nu, tror jeg. Eller vi har i hvert fald bestemt. Hold kæft, hvor er den grimme, den kat der. Du det kan fuck af, eller hvad? Og så er det giftigt. Vi har vist, at skal pandekage med lidt kæft. Giftigt vlogget. Let. Pak nummer 10. Så mangler du kun 20 gøjer, så har du røget 200 gøjer. Jeg er kun op på min 6. Så kom Nordfrosten officielt på 200 gøjer. 200 gøjer. Der var du rating præstationen gennem ugen. Det er faktisk en stærk 7 af 10. Jeg er virkelig stolt af mig selv. Jeg vil virkelig gerne dø. Du er kold, men gøjerne er varme. Hvad står der tuder for, den idiot? Hvad står idiot der tuder for? Det er det tæt, vi har. Det blev det fab med sidste dag, og i dag der skal vi i Vandland. Jeg synes, den er gået lidt hurtigt nu her, men nu skal vi i Vandland. Vi skal til at have, hvad hedder det? Så er vi i Jonas P-land. Så lige foran mad. P, han har stadig ikke spist noget hele ugen over chips. Jonas P-land. Det er idiot. Jeg gider fandme ikke være her længere nu. Nu pisser vi af. Peter han vil rate den der 40 ud af 5. Lamin Yamal. Sidste dag. Sovle sidste højsen dag. Højsen. Kommer der shit der. Kommer der forhåbentlig snart noget mad. Så det er ikke. Er det en bulgarisk mand, der kommer over og fortælle, at Pedersen på bulgarisk, det betyder gay? Hvad har du at sige til det, Jule? Jeg lyver. Fuck. Nu er klokken 10:15 den sidste dag. Vi har lige været oppe i slingshot. Vi skal hjem om 5 timer. Sammen.
Oj, what the fuck? Vi ligger lige på stranden. Vi ligger lige på stranden, og far sammen er i gang med at ryge sin 200 og... Sidste gang på stranden hernede i hvert fald. 215 gram måske. Nej, 210. 210. Det er godt gået. Nu er klokken 5:03 eller sådan noget. 5:05. Så nu skal vi hjem. Heldigvis. Eller ja. Klokken er 3:35, og nu sidder vi inde i bussen. Så jeg pæler om bag, men så fucking her. Ses aldrig igen, så er det vist. Så kom vi og fab med til Danmark igen. Nu er vi i Billund, og nu vil Peter gerne lave en auto på videoen. Hej så, tak fordi I så meget.